Hey folkens, hvad så der? Lasmanden her. Jeg tænker sådan lidt på dig derude, der sidder og ser min video. Kan du godt lide at cosplay? Kan du godt lide at gå til konferencer? Eksempelvis Genkigun, J-Popgun. Hvorfor så ikke SVSCon, der ligger her i Herning den 3. til den 5. maj? Jeg har simpelthen fået kontakt til SVSCon, og de har stillet hele 2 gratis billetter. Og derfor, det udlover dem selvfølgelig til mine dejlige fans derude, eller de mennesker, som der er, der ser mine videoer. Den måde, der I deltager på, det er simpelthen ved at smide en kommentar dernede i kommentarfeltet, hvor der I skal skrive, hvorfor der I gerne vil vinde. Og jeg vil gerne have en grund til, hvorfor at der I gerne vil vinde, fordi jeg vil nødig have, at der rent, at det er nogen, der vinder, som der ikke har tænkt sig til selve konferencen, at selve billetten, den bare går tabt. Så hvis det er, at du bare har lyst til at sprede den her video her, og altså ved at for eksempel kommentere den, ved du hvad, så bare gør det, og så skriv, så, fordi hvis det er, at du kommenterer den, jamen så spreder du videoen, så bare skriv, jeg ønsker ikke at vinde billetten, jeg ønsker bare at reklamere for dig eller sådan noget. Så en anden ting, som jeg skal gøre, det er, at I skal like den her video her, herinde på YouTube. Det er fordi, man kan nemlig kommentere flere gange på en video, men man kan kun like en gang. Så jeg kigger simpelthen på like-antallet for at kigge, hvor mange der rent faktisk deltager i den her konkurrence her. I må også gerne, men I behøver ikke. Selvfølgelig, gå ind og like SVSCon inde på Facebook. Det er udelukkende dem, som der har gjort det her muligt her for, at der jeg kan kigge de her billetter ud her. Og så må I selvfølgelig også godt like min Facebook-side, hvis jeg ikke har gjort det, eller hvis jeg ikke ved, hvem jeg er. Anyway, til jer derude, der måske sidder og er sådan lidt fortabt og sådan, Lasse, hvad fanden er SVSCon? Jo, tusind tak fordi du kom. Det er simpelthen en af, som sagt, de 3 konferencer, som jeg har her i Danmark. Vi har SVSCon, vi har Genkigun, og vi har J-Popcon. Det er i hvert fald lige dem, som der jeg kender til. Hvor jeg helt specielt godt kan lide SVSCon, fordi det som sagt ligger her i Herning, her på Jylland. Det er simpelthen en konference, hvor at der kommer... Jeg må nok sige lige under 1000 mennesker. Alle mulige mennesker fra Danmark af. Jamen så som der kommer nogle gange udefra. Hvor at der vil simpelthen hylder japansk popkultur blandt andet ved at klæde os ud. Eller ved cosplay kalder man det også. Og så er der alle de her konkurrencer her, alle de her spændende ting, som der er at for eksempel dealer room og så videre. Men ved du hvad, jeg kan sidde her, og jeg kan forklare en hel masse om det, eller måske ved I det allerede. Men hvis jeg har lyst, så bum, så var der et link lige her foran mit ansigt eller andet, hvor der I kan gå ind på SVSCons hjemmeside. I kan også bare klikke her på linket under mig, hvis jeg husker at rette det inde på YouTube. Ellers så der nede i descriptionen, der skal også meget meget gerne være et link til deres hjemmeside. Eller som sagt, hvis jeg husker det. Men lad os bare lige gå det igennem igen. Kommenter dernede, nede i kommentarfeltet, hvorfor der I gerne vil vinde. Husk at like videoen. I må gerne like SVSCon. I må også godt like min Facebook. Og selvfølgelig, subscribe til min YouTube channel, hvis jeg ikke godt kan lide de her videoer her, der jeg lægger ud. Men jeg vil ikke have, at I subscriber, hvis jeg udelukkende gør det, fordi der er lavet nogle giveaways en gang imellem. Jeg vil gerne sige, at her på sidst, der har holdt en hel del. Men jeg tror, det er lige så tid, skal begynde at ende her nu, fordi jeg vil ikke have hele min YouTube channel. Det går op i giveaways udelukkende. Men jeg håber, at jeg møder nogle awesome mennesker derude. Jeg skal selv med i hvert fald. Jeg fortæller dog ikke lige helt, hvad det er, at jeg cosplayer. Det tror jeg, jeg gør engang i fremtiden. Men så kommer det til at foregå på min Facebook. Så den der side der... Min Facebook-side, den... Hvis jeg har lyst til, så... Lager en bare. Ej, hold det. Men ja, det er bare det, som jeg skal gøre. Jeg håber, at der er finder 2 rigtig, rigtig glade vindere engang her om en... Lad os sige... 3 uger. 3 uger for nu af. Og så når der engang går 3 uger, ja, så finder jeg, 2 tilfældige vinder ude for kommentaren af. Og husk nu, der skal være en grund til, at I vinder. Jeg vil nødigt have, at det er nogen, som der vinder, så jeg kan tænke sig at bruge den her billet her. Men det var alt, hvad det var, jeg havde at sige. Så pop up, folks.